Danmark er et smukt og frodigt land, fyldt med smukke kvinder som Louise Nielsen, vi elsker dig stadigvæk jul, og folk som vi kalder for mænd, Jim Lyngvild. Vi har i Danmark vores store koryfæer som rød grød med fløde, Dirch Passer og bacon. Landet er fyldt med skov, hav og bryggerier. Vi er stolte af vores forfædre, de gæve vikinger, så når vi skal til et sportsevent, klæder vi os med glæde ud som dem og drikker os i hegnet. Dette er typisk dansk kultur. Når sulten indfinder sig, ynder vi at nyde en solskoldet grønlænder med briller, hår på brystet i kajak og iklædt lædervest, agurkemaske, blodprop og skidt i buks. Dette er en dansker i en nøddeskal. Her er Philip. Han ser anderledes ud. Han kommer ikke fra Danmark eller Grønland. Han kommer nemlig fra et af de varme lande østpå, nemlig atomvåbennationen Iran. Philip må ikke se porno for sin religion, da han ikke er dansker. Det er heller ikke tilladt for ham at sige sin mening, da han ikke har sin grundlovssikrede ytringsfrihed. Her er Andreas. Han er en typisk dansker. Han elsker rugbrød med spegepølse og jordbærsrød til dessert. Han er asetroende ligesom vores mægtige forfædre, de gudsbenåede vikinger. Da Andreas var barn, og til tider stadigvæk, legede han meget med sit fabelagtige Lego. Grænsehandel blev Andreas et meget gladere individ af. Han elsker nemlig at bruge sin kapital i den tidligere nazistiske stat. Uden grænsehandel vil det ikke være muligt at holde en våd 10-års fødselsdag, som med garanti vil ende med på en eller anden side af hegnet. Hvis den tyske chikanerer Andreas, husker han at minde dem om skæbneskampen ved EM i 1992. Her har vi Jonas Messerschmidt. Den kære messer har en forkærlighed for maltbaseret etanolindholdige væsker, bedre kendt som øl. Derfor er han typisk at finde i den lokale dampark, hvor han sidder på bænken sammen med gutterne. Messer betegner sig selv som en stærkt troende kristen, som selvfølgelig møder op med tømmermænd i kirken hver søndag. Han elsker familiefester, og hvis anledning byder sig, er en sjældent sving om med moster Gerda og onkel Gert velkommen. Hvis Messer ikke er til familiesammenkomst, kan han findes i køkkenet, hvor han konkurrerer velsmagende dansk mad, som frikadeller og flæskesteg med tilbehør. Her har vi Jakob. Udkæmpsbeboende, scooterkørende, traktorførende og kartoffelopsamlende. Alle disse begreber beskriver Jakob, fordi han bor i Vojens. Jakob er professionel landmand, og han nyder det isolerede område. Han blev fejlagtigt placeret på gymnasiet, da han prøvede at søge på Gråsten Landbrugsskole. Danske værdier er noget, Jakob kan lide. Rødkål og grillpølser står højt på Jakobs ønskeliste, og generelt er han meget glad for det danske. Hver morgen vender han sit tæppe mod Amalienborg, hvor han udfører sit daglige religiøse ritual til lyden af nationalsang, der bliver blæst ud af hans B&O-højttalere. Men Danmark er jo ikke bare ren satire. Vi vægter ligestilling og demokrati meget højt. Demokrati tager vi i dag for givet, men det burde vi ikke, da vores forfædre kæmpede med deres liv som indsats i 1800-tallet. Danmark er et forbillede for mange andre lande med vores grønne miljøpolitik. Vi vægter grøn energi meget højt, og derfor har vi også bygget verdens største vindmøllepark liggende i havet. Så skulle det ikke være sandt, at Danmark var det lykkeligste land i verden.